Hvad så? Hvad så? Uh-huh. Goddag og velkommen til Twitch Drama DK. Yes. Mega godt. Ah, okay. Perfekt. Nå, men vi skal fortælle jer lidt om, hvad der rører sig på Twitch, hvad der sker af ting og sager. Og hvilket drama og forskellige tragedier, eller i det hele taget nyheder, der sker på Twitch. Ja, for der sker ting og sager, det gør der. Ja. Og der sker drama mange steder. Og vi er her for at holde jer opdateret på, hvad der sker af drama rundt omkring. Ja. Og Spække, vil du ikke ud med noget af det drama, der er for tiden? Yes. Nu kan jeg bare lige tage kort her. Vi har for eksempel med Cinderbell. Til dem, der ikke har opdaget det endnu, så er hun stoppet med sit... Hun er ikke stoppet med booby streaming, det er hun stadig i gang med, men hun er simpelthen stoppet med at være den der falske person, som altså simpelthen laver falske ting og reagerer helt sindssygt på donationer, hvor folk sviner hende til. Det er hun ligesom stoppet med. Og ja, så har hun har ikke lyst til at kysse sin kæreste på stream, Sikisaklold. Ja, det var der faktisk en sjov episode med, og det kan I få lov til at se et klip med her. Rose before hose. Er jeg en hose, ikke? Mener du det? Ja, tak. Nej. Okay, Det giver mig en akavet position, chat. Hvorfor? Jeg skriver det der, så kommenterer det, og så bliver jeg nødt til at svare. Jeg udtaler mig ikke. Hvorfor udtaler du dig? Det giver ikke nogen mening. Hvis enten bliver du mad, eller chatten med alt. Nu skal jeg da sige, at jeg støtter min kæreste. Se nu, det er allerede med alt, uden jeg har sagt noget. Ej, hvorfor er det sådan her? Prøv at se, nu bliver du her flov. Hvorfor bliver du flov, Sigge? Vil du prøve at kysse mig, når på stream? Ja, og det vil du ikke, eller hvad? Fuck dig! Ja, nej, hvad er det tvunget til i stedet? Hvorfor vil du ikke kysse på stream, Sigge? Kys mig nu! Kys mig lige, Sigge. Kys! Nej, fordi jeg er klar mange oddshots, der kommer af det. Kys mig lige, Sigge. Du kan ikke leave me. Don't leave me hanging. Mener du helt seriøst, du vil leave me hanging? Ej, hvad er det her? Hvad er det her, Iris? Du vil gerne efterlade mig. Okay, så... Hvad er det, prøv at se, hvad akavet er der? Hvor mange mennesker er det, der kigger? Det er faktisk akavet, det her, Sigge. Ej, 483 mennesker, der skal se på det her. Ja, og nu sidder du og gør det mega akavet for mig. Tak for lort. Jeg vil faktisk bare gerne, du ved. Så er der egentlig skrevet drama. Ja. Sig drama. Prøv at se, oddshots. Molly Princess har i et stykke tid gået og været kærester med YOLO TV. Nu er det så sådan, at YOLO han var blevet lidt træt af hende, tror jeg. Ja. Eller Han havde ikke følelser for hende, men hun havde følelser for ham. Jeg tror, det var sådan, det var. Så han har i hvert fald valgt at stoppe forholdet for nogle måneder siden. Ja. Og så har der været en lang periode, hvor de har været sådan lidt on og off. Ja. Der har været noget med, at de var sammen til et lagen, og Og der var noget venskab og... Ja, altså, som jeg har forstået det, så tror jeg meget gerne, Molly ville, men YOLO, han var ikke sådan helt sikker Ja, på, det var sådan, det var. Ja. Så nu har Molly jo så fundet et snit til, hvordan hun kunne gøre YOLO en lille smule jaloux. Og det var så til GGW, som er efterhånden 3 uger siden, tror jeg. Ja. Og der var så en episode, hvor at, en, der hedder Lemming for Win, shout out til Lemming, Yes. han manglede lige et sted at sove. Og så var han lige hurtig at sige, søde rare Molly, kan jeg ikke lige ligge ved siden af dig på din store dobbelte luftmadras? Og selvfølgelig kun det. Ja. Og der var der så lige en, der var hurtig med kamera, og det var faktisk LRDK, der lige var hurtig henne og sige tching, Yes. og for evigt det smukke billede af de to skønne turteluer, der lå, og havde ikke lavet noget, det vil jeg lige starte med at sige. De havde ikke lavet noget, de er ikke kærester eller noget, men der startede altså et trekantsdrama på den bekostning, og det var lidt Ella, der fik sat skub i det med det billede, som han så lagde på sin Facebook-side, og det fik en del omtale. Så sker der faktisk det, at YOLO dagen efter, tror jeg det er, sidder og streamer, og så er der en eller anden random gut, der lige pludselig linker det her Facebook-billede fra Ellas Facebook med Molly og Lemming. Ja. Og hvordan reagerer YOLO på det? Ja, altså...
Han lyder sådan lidt, som om han ikke rigtig ved, hvordan han skal tage sig til det. Så derfor begynder han at angribe Molly og svine hende til. Og hun er bandet fra streamens chat, så hun kan ikke rigtig forsvare sig på nogen måde. Så det er et rigtig guttermand-træk, han laver der. Ja. Og jeg tror ikke, det er det sidste, vi har hørt i den sag. Nej. Den kommer nok noget mere. Der kommer noget mere på den. Det tør jeg næsten godt love, men vi er nødt til lige at lukke den her for nu. Men stay tuned, der kommer mere på den. Så har vi en rigtig god ven, en legendarisk streamer, nærmest en kongestreamer vil jeg kalde ham, Magnum40DK. Kender du ham ikke? Så skynd dig at følge ham, han streamer næsten hele tiden. Altså det er meget sjældent, altså han sover en gang imellem, tror jeg, det er ikke ret mange timer. Nej. Og det ved jeg faktisk ikke, hvornår han spiser, eller det har jeg aldrig set, men han streamer hele tiden. Og han er en konge, men han er blevet fyret. Han er blevet fyret, det er ikke så godt. Og han var skideked af det. Ja. Og han græd faktisk online på streamen over, at han var blevet fyret. Og nu sidder jeg nok og tænker, hvad er det for et job, han havde? Ja. Ikke sådan et rigtigt job, som sådan. Ej. Han er blevet fyret fra, men det er slemt nok, det er det altså. Han var ikke partner på Twitch eller noget, så han blev fyret fra ikke at være Twitch-partner mere. Nej, det var ikke det. Nej, det var ikke helt det. Det er måske lidt værre, vil han måske selv sige. Han er simpelthen blevet fyret fra Euro Truck Simulator 2. Ja, der var et firma derinde, som ikke gad have ham mere, så de havde fyret ham. De trak stikket for god gammel Magnum, og han måtte lige sidde og tude en gang over det på Twitch. Fordi jeg er glad for at være i det firma, men også fordi jeg er glad for dem, jeg arbejder sammen med. Og så på grund af nogle latterlige misforståelser i Farming Simulation, så bliver jeg smidt ud, mand. Fucking piss, mand! Jeg undskyld mig, jeg lige reagerer lidt. Det er fandme tavligt. Ja. Jamen, det er synd. Jeg synes, det er synd for. Det er det. Det er virkelig ikke sjovt. Nej. Så har vi noget om Lars 90. Ja. Og ham og Let, de blev uvenner her den anden dag. Det er faktisk ret nyt. Var det ikke i fredags på Ellas stream? Jo, det var det. Ja. Ella han holdt sin første drukstream der i fredags. Yes. Og så Let, Ella han holder noget turnering med noget Battle Royale i Counter-Strike. Og så Lars og Let, de er så på samme team inde i det der, men altså de kan stadig dræbe hinanden. Og så... der er ikke nogen, der er på samme team, det er alle mod alle. Ja, alle mod alle, men altså de var begge to på Terrorist, tror jeg det var. Ja, det er de meget, det er alle mod alle. Men Og så satte Lars en afstemning i gang med at kick Let, yes. Ja. Og der gik 30 sekunder, så var Let ikke inde i gamet mere. Fordi at så havde Lars kicket ham. Og Let han gik fuldstændig amok over det der. Det kan man godt sige. Og så hvis I ikke ved det endnu, så er Lars 90, han er homoseksuel. Og der udnytter Let så lige det med, at han er homoseksuel til at simpelthen at svine ham til og kalde ham bøsserøv, og hvad kaldte han ham ellers? Ja, men det tør jeg næsten ikke stå her at sige. Nej, det... Men det var i hvert fald ikke særlig gennemtænkt, hvis jeg skal sige det helt ærligt. Det var det. Ja. Trist. Ja. Så vil jeg godt fortælle lidt om en der hedder Partybente, som der nok er mange, der kender. Kendt mod. Ja, det synes han i hvert fald selv, han er. Ja, det... Han er i hvert fald det, man vil kalde en god gammeldags mod hunter. Og det er jo også fint nok, altså vil nogen mene, at det er jo fint nok at have mod mange forskellige steder. Nu vil jeg egentlig have stået og flamet ham lidt for at være mod på utrolig mange kanaler, fordi det siger han selv, det går han sådan helt legit selv og blærer sig med, at han er mod utrolig mange steder. Vi undersøgte sagen, og vi slog det faktisk op på en database, og vi kunne finde ud af, at han var mod 12 steder. Ja, 12 steder. 12 steder i alt er han mod. Og så for sjov tjekkede jeg lige mig selv, så fandt jeg ud af, at jeg var mod 21 steder. Ja. Så det er lidt svært at flame ham for at være mod mange steder, men det jeg godt vil flame ham for i stedet for, det er hans tilgangsvinkel til at blive mod. Hvor han er ekstrem, liderlig, aggressiv. Der går mange historier.
om, hvordan Partybente har fået mod på diverse kanaler. Men jeg vil bare lige fortælle en af dem. Vi skal så tilbage til LAN på GGW igen, og her var Molly Princess jo med som streamer, en af de store streamers, og Partybente var med som en af de store modhunters. Så sker der simpelthen det, at Partybente tilbyder Molly, om han ikke lige skal køre hende på McDonald's. Fordi sådan en gentleman er han jo. Ja. Hvis hun så derimod lige giver ham et mod. Ja. Så det er bare lige sådan en af tingene. Det er bare en af historierne. Der går rigtig mange historier. Det kan være, at vi skal sådan have nye historier med om Partybentes mod-udfordringer videre i forløbet. Så følg med. Det bliver spændende. Yes. Så har vi... skal vi gå til de små kort? Ja. Yeah. Yes. Og der har vi for eksempel... det var noget, som jeg blev meget chokeret over. Det er, at på Jackstyle stream... Jackstyle og YOLO, de er venner. Og YOLO streamede hjemme hos Jackstyle. Ja, det var sådan, det var. Det var sådan, det var. Og Jackstyle, han var... Altså, der skete 2 ting den dag. Det ene, det var, at YOLO, han siger til Jackstyle, at han havde solgt cigaretter og smøger til børn, altså til mindreårige, til en fest for 5 kroner stykket. Og senere har han så lavet en video, hvor han fortæller, at han ikke kan lide folk, der ryger, eller han kan godt... Han synes ikke, det er fedt, at man ryger, og han kan ikke lide alt det med rygning og sådan noget. Og, han har vist nok mistet sin far på grund af rygningen. Ja. Og så er det måske en lille smule dobbeltmoralsk at rende rundt til fester og sælge smøger til mindreårige. Og det var noget, han virkelig bladrede sig med på YOLOs. På Jackstyle stream, det klipper ud det der. Yes. Godt. Og så var der også det der med, at han, imens de også var sammen der, så Jackstyle, han var på toilettet. Og så YOLO, så synes han jo, at det er meget spændende, at Jackstyles KitKat, den ligger på bordet. Så han tager simpelthen og gennemsavler den. Og det har vi også et klip af lige her. Det kommer der! Prøv her, det er fandme svært at være Jackstyle egentlig. Altså virkelig. Gud, skal vi ikke prøve at slikke på noget? Og så Jackstyle, han spiser det. Okay. Så han spiser resten af hans KitKat. Okay. Hvis han spiser den godt, drenge, så skal vi også shotte det. Og her på falderæbet vil jeg lige sige, Ella.dk, han har simpelthen holdt drukstream of Doom. Ja. Og det var en kæmpe fornøjelse. Hvem var der indløst den? Det var Oscar V. Oscar V, tror jeg, indløst den. Og det er altså virkelig længe, vi har gået og ventet på den her drukstream. Og den kom så den 11.11. Bærens fødselsdag. Simpelthen. Og det var altså, det var en fornøjelse. Ja, nogle mener den var lidt tør, nogle mener den var fed. Der er lidt forskellige... Der er forskellige meninger, men jeg havde i hvert fald en super hyggelig aften med den drukstream. Jeg synes, det var fedt. Det synes jeg også. Men ja, der har været lidt mumlen i krogene om, at det var ikke en rigtig drukstream. Nej. Men nu må jeg jo tænke på, Ella er jo en meget, meget stor streamer, og hvis han laver sådan noget med, at man kan betale for shots, så går det galt. Ja. Det tror jeg, det gør. Så jeg synes, det var en fornuftig måde, han gjorde det på. Og han drak trods alt ved hvert nye sop. Ja, men der var så også mange soppene, som han ikke tog og talte for. Ja. Så der var resops godt nok. Men så resops drak han ikke så, de nye sops, der var nogen... Han var lidt bekymret for, om der ville være nogen, der ville lave fake accounts, og så på den måde få ham til at drikke mere. Så der var nogen, han ikke drak på, fordi han var lidt i tvivl. Og så... Som den person han er, så spiller han selvfølgelig sit helt nye tastatur. Det er rigtig smart. Selvfølgelig. Ja, og så rundede han også 400 seere, altså der var 400 Ja, der var over 400 seere, det var helt vildt. Det var et stort tal. Selvom det ikke var lige så underholdende, som da G2 holdt drukstream, og blandt andet stod på hovedet, som I kan se et klip med her. Det var på det, siger. Hvad så, pæk hoveder? Jeg glæder mig så. Det er stå på hovedet. Så bare røv og tro det. Sådan. Ja, vi ses. Vi ses.